Goddag og velkommen til ostemaden. Hvorfor fanden lader jeg lige? Kan jeg ikke dø lige hurtigt? Hvorfor? Han hoppede ind i skraldespanden. Jeg ser på mig lige. Han hoppede ind i skraldespanden. Det skal tak. Okay, det ser vi på folkene. Velkommen! Lad os lige fik jeg en granat. Hvor er du henne? Jeg hopper ind i skraldespanden. Kommer I med? Ja, ja. Velkommen kan til... Du selv spil- velkommen til skraldemanden. Map made by... GTA Mike TSGK, okay. Så ved vi det. Det går der ned. Hvorfor ikke? Er det der en add-on? Hey, se, kom her, drenge. Kom her igen. Der er det og der ser vi jo Half-Life 2 mærket, dejligt mand. Drenge, der ligger en død mand herovre med en NEJ! God of free, man! NEJ! Hvad er der? Hvor er du henne? Hjælp mig! Vi er nede i kloakken, ja. Ja, nej, hold om mig, Gordon Freeman er død. Gordon Freeman er død. Vores pædofil er død. Sagde du lige, vores pædofil er død? Sagde du lige, vores pædofil er død? Jeg sagde, vores pædofil er død. Hey, en mikrobølgeovn. Med en kat. Hvad? Jeg tror, det er en kat. Det er en kat. Hvorfor en kat i mikrobølgeovnen? Der er en telefon, der ringer. Hey, hvor er en fin ham der? Døren, der sprang lige af. Prøv lige at kigge på den baby. Kig lige på den baby. Hvad så baby? prøv lige at kigge ned i badekarret. Prøv at kigge ned i badekarret. En svamp! Svamp på firkant! Hva? Ej, hvor creepy! Prøv at kigge på manden! Prøv at kigge på hans øjne! Luk lige døren! Jeg prøver at komme ud og se på tv'et! Det er jo rain-pien! Det er for fire, det der! Jeg... Er det den der øksemorderen? Nej, ikke øksemorderen, kniven! Hey, jeg fandt en armbrust! Press use. Map made by GTA Mike TSG. More source engines map. Jamen jeg skulle zoome ind for at læse. Hvordan zoomer man? Jeg fik en crossbow. Hvorfor er jeg kun crossbow? Jeg kan ikke lide herinde. Drenge, det her det er uhyggeligt. Det er bare kold over. Hva? Jamen drenge, hvorfor kan jeg ikke få en crossbow? Jamen det er rundt den er væk. Jeg tog den. Okay, jamen jeg ved sgu da ikke det. Weeping Angels, Weeping Angels, Hvor er det henne, dreng? De peger på os. Gravsten. Tak for bare det, Steve. Drenge, kom her. Kom nu, I skal bare løbe på her. Drenge, kom tilbage. Hallo, lad nu være med at blive så ked af det. Jamen jeg bliver ked af det, vi kan vælge to veje, vi kan gå den vej ind. Den her vej. Du løber bare. Jeg har løbet den fremme. Hey, blod! Jeg har taget headset for. Ja, det er ikke sjovt. Og nu er jeg stuck i badekarret. Okay. Der er en badekarret. Der er en prøv at vente mig. Hey, hey, hey! Der er en pige derinde, der er en pige derinde. Det er gået en ting. Ja. Mathias, vent om! Lol! Følg efter den! Drenge? Hallo, følg efter den! Det er hende, drenge. Den prøver at stikke af. Krål op ad trappen, vi følger efter en ånd. Følg ånden, æd ånden, spis ånden. Lad mig løbe væk foran den. Hvor går den hen? Spis den. Hvor går den hen? Lige ud, tror jeg. Nå, ja, jeg hører, du kommer tit her omkring. Ja, skal vi date? Jeg snakker til ånden. Nå, ånden, jeg hører, du kommer tit her omkring. var det ikke godt lavet det der? Lad os gå ind til den. Ej, hvad fanden er det her over? Der ligger sgu da en død mand. Det er en CP. Og en fugl, der spiser den. Der er en død zombie. Hvad er der her? Åh, nej. Hvem fik den? Hvorfor fik jeg den ikke? Gjorde det? Ja, jeg gjorde så. Hvad sker der? Prøv at se de her gravsten. Nej, nu skyd dem.
er nogen, der gider skyde zombier der. Ah, ja, da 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 da. Han gider. På hver måde. Seriøst, det der. Drenge, der er noget ild heroppe. Der er ikke brønd. Kom og se her. Er nogen at toppe ned i den brønd der? Niklas, nu er det din tur til at gøre noget. Jeg har ikke... Lad være med at skyde mig. Okay, nu er det din tur til at hoppe ned i brønd. Niklas, nu er det din tur til at gøre noget. Follow the god of the baby. Hop ned i brønden. Drenge, jeg har fået en ny hånd ind i talerstolen. Follow the baby, it will save you. Hvad? Jeg kan ikke komme forbi. The baby will save you. Ej, jeg hopper ned i brønden. Kom så. Hop ned i brønden, Niklas. Det er vejen ud. It will rescue you. It will save you. Wow, fuck! Stop nu, seriøst, det er jo ikke sjovt. Stop. Ild! Hold! Brønden! Jeg tændte dens øjne! Luk dine øjne! Stop! Læg da, jeg står nu værre med det her. Fang, jeg vil have noget drik. Offer den, den prøver også... Offer babyen! Fang, jeg var på stigen. Fang, jeg prøver at gå på stigen, dreng. Prøv at gå på stigen. Der er ikke nogen stige. Jeg går ind i talerstolen. Tak for kaffe. Hvad fanden var det med den baby? Jeg kunne ikke styre mig selv, da jeg først har set den i øjnene. Lad være med at se den i øjnene, hvis I ser den en anden gang. Jeg har aldrig gjort. Ding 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 ding. Niklas! Han er død! Hvor er henne, drenge? Vi står lige her ved siden af dig. Jeg er blind næsten. Nu har jeg ikke se noget. Dejligt. Jeg synes ikke, jeg går skal gå hen, drenge. Der er et lavbo piano. Der er noget herinde. Hey, prøv lige se her. Han spøgelse står og skriver. Giv mig lige lidt. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er det. Skal vi prøve op ned til her, hvor ham her manden bløder ned af? Hvor er du henne? Nå, nej, det er bare ned i... Drenge, stop lige. Hvor er I henne, drenge? Prøv at gå hen nu. Vi står inde ved manden, der har en talerstol. Hey, her er et rødt brandvand. Drenge, prøv at se, hvad jeg fik. Hvad fik du? Nej, der ligger en zombie ovenpå. Jeg mener at gemme det. Au, lad mig skade mig. Det må være, det er jo ikke sjovt. Au, du skal ikke prøve at slå mig ihjel. Jeg skadede dig, kun 5 liv. Nej, kom lige tilbage. Det er kraften af ulækker. Drenge, hvad er det? Ja, det er en headcrab launcher. Det er der headcrabsen er kommet fra. Og jeg står ovenpå den, men der kommer ikke nogen ned. Hvor går hen, det er det, jeg leder efter. Jeg grætter lidt rundt og kigger. Jeg tror ikke, der er så meget mere til mappen, men jeg ved det ikke. Det ved vi jo ikke. Hey, drenge. Ja, en død. Ned i brønden! Oh, op ad stien! Gå ned i brønden, så prøv at gå ned i brønden, og så op ad stien. Drenge, kom her. Prøv at komme hen til mig. Jeg tror, det er meningen, at komme derimellem. Nej, det skal man ikke, for der kan du blive skudt ud af. Og så kommer du herhen. Ja, det er rigtigt. Så hop ned i brønden, og så gå op ad stien. Ja, der er sådan. Niklas, gå op ad stien. Hej pige. Hyggelig at møde dig. Hun er ikke bag. Hvad skal vi gøre nu? Prøv at gå ind i talerstolen. Ind i talerstolen? Ja, herhen. Hey, hvorfor lyser den her grøn? Hvad er pianospiller. Kunne I også høre den skrive? Åh, det er smukt. Kunne I også høre den skrive? Nu kaster vi lys over sagen. Det er livet. Er det ikke okay? Hvorfor skal du holde i den? Nej, så er den fast. Drenge, er den der ting, der spiller, ikke okay til at spille egentlig? Jo, det er fandme god. Men altså, jeg tror ikke, der er så meget mere i det her. Niklas, gå lige ind i stolen. Ja, det har jeg været. Jannik, kom lige herhen, Jannik. Jeg har været derinde. Nå. Prøv lige igen. Nej, jeg vil ikke. Så går vi herned. Er I klar? Ja. Det var her, vi har noget. Dræb Jannik, dræb Jannik! Nej, det er aldrig den anden vej. Au, ikke mig! Dræb Mathias! Hvor er det henne, han er? Jeg bliver skudt! Hey. Kom herind, vi bliver nødt til... Vi kan ikke overleve her, vi bliver nødt til at gå selvmord sammen, kom! Nej, stop, jeg har en granat! Jeg vil gerne tage ham her, så er han der. Så er jeg taget.
Hej, du ved ikke. Vinderen. Drenge, jeg har fundet en secret way. Jeg har fundet noget secret. Au. Okay, der var lige noget, vi ikke har set før. Hvad? Tak fordi du tager med på det her map, vi kommer tilbage. Hvorhen? Vi kommer tilbage. Nu det er der ikke, det er væk. Vi kommer tilbage med andre maps og masser af mere skrig og gro. Nej, jeg har en bedre idé. Skal vi ikke sige det? Nu tager vi den her, ikke? Og så spiller vi et map mere i samme episode. Vi tager to maps, hvad mindre de er for lange. De andre maps, de er for lange. Hvorhen? Gå ind i skraldespanden igen. Okay, kom ind i skraldespanden. Jump! Der var en lås, der var en lås på den her dør, som jeg smadrede. Der har vi fået det. Hey! Hey, jeg er oppe i klokketårnet! Hvordan kom du op i det? Der er sådan, når I kommer ind, så er der sådan et billede af Freddy Krueger. Gå ind i det. Så bliver I teleporteret op på taget. Der er ikke noget billede af Freddy Krueger. Jo. Hvorhenne? Inde i væggen, ved siden af dig. Hey, gargoyles. Lol, var der sgu da Freddy Krueger, det er sgu rigtigt. Hvad fanden er det der for klokketårnet? Hey, prøv at se, jeg ringer med klokken. Jeg har mistet af min våben. Nå ja, det er på grund af, at jeg var død. Nej! Selvmord! Det virkede ikke. Hey! Hey! Jeg fandt et andet sted, vi ikke var. Her, pizzamand, jeg har en gave til dig. Det ligger nede i springvandet. Jeg fandt et andet sted, vi ikke var. Til pizzamand. Godt, hallo. Det kan jeg jo ikke. Jo, du kan. Det var lige det TP'er lige. Her har vi ikke været. Nej, det har vi faktisk ikke. Prøv at hoppe ned. Nej, prøv lige at komme herover. Der var tårnen der. Hvor er vi henne, Frank? Hey, undskyld. Prøv at hoppe ned i det der. Hvad for noget? Frank, hvor er I henne? Hvor er det noget? Der er kranier! Kraniefisk! Kraniefisk! De bider en. Okay, Frank, lad os prøve. Hey, der er en hund! Ej, hvorfor? Den ser meget ond ud. Og hun har splittet en... Au! Den har splittet G-Man op. Er det G-Man? Ja. Og så er vi tilbage hertil. Så tror jeg faktisk... Men der er også noget herinde. Her har vi været. Ja, her har vi været. Prøv lige. Prøv at se, om vi har herinde. Nej! Jeg dør herinde! Det er ikke engang løgn, jeg døde. Jeg mister faktisk liv herinde. Ah! Men det gør jeg ikke. Den siger bare, at jeg blev slået. Ja, skal vi gå videre til næste map? Ja. Prøv at se derinde. Den har vi ikke haft mere til. Prøv at se der, dude. Åh, den er rotte. Har jeg noget ammo? Nej, har jeg ikke. Prøv at drenge, jeg giver dig noget ammo. Prøv at stop. Drenge, hallo. Det var ikke sjovt. Au. Prøv at slå med nogen. Jeg mistede et liv. Nå, vi ses, når vi kommer frem til næste map. Nej, vi mangler godt én ting endnu. Hvad? Prøv her. Jeg mangler stadigvæk lige at sige en par ting, så lad være for mig hjælp, seriøst. Så sig noget, men du kan altså ikke give dig selv våben, på grund af det kan du ikke ind i det her. Det ved jeg godt. Så ja, nogle praktiske info. Jeg vil lave what? Nå, jeg vil lave kom en zombie. Jeg kan ikke give mig selv på mig, men... Det vil sige, at jeg vil lave noget, hvad det hedder, gameplay. Det hedder det. Vi siger bare stop her. Tak fordi I så med, alle sammen. Vi er tilbage med næste mere end 3 sekunder. I jeres tid. Nej, det er ikke.